Er det formanden? Ja, okay. Har du en hjemmeside? Ja, ja. Ja. Det er sgu det, jeg lever af, du. Se en hjemmeside, hun laver. Ja. Hun har lavet til mig, og det er over 400.000 om måneden, vi sælger på hjemmesiden. Ja, det. Om måneden? Ja. Der er jo ingen butikker mere i min nej, branche. Det er der ikke. Det er udelukkende internettet nu. Ja, okay. De har åbenbart hængt tre op i rovst, og så er de bare rovst, så det her, den ene, den har de så sliv, og der giver sig lidt lys. Nå, den er ikke pæn. Det var en anden eksempel, for at smage, hvad de har lavet. Det lyder også helt vildt, fordi den er jo mørk på hejset mahogni altid har mørk af. Den farve der, den er faktisk lavet efter lamperne. Men det skal være ligesom duen. Nå, okay. Så skal den males. De bliver lavet om, og det kommer farvefeltet derinde og grønt. Den her, den ved du godt, hvad man kalder den i Malibu. Den her er agave. Nå. Den er agavegrøn. Okay. Ja, den hvis her. Du kommer ud. Ja, den er agavegrøn, ja. Den er blå.